Lars Larsen, som her får en snak med den dommer, vi skal hilse på om lidt, Brian W. Alquist, er jo blevet træner for sit gamle hold Skiby IK i Serie 2. Det er så i stedet for Jan Olsen, som efter eget ønske er trådt fra, for i stedet at blive sportschef i fodboldklubben. Han er startet med det. Jamen, vi skal ud og have lavet lidt sponsorater og sådan noget nu her, og det begynder vi her fra næste uge af, og begynder at sætte lidt ind på det. Ja. Og så har vi lavet nogle tipskuponger nu her, hvor vi har tippet på kampene, og jeg begyndte den vej at få lavet lidt sjov og ballade herinde. Ja, det begreb, sportschef, er et vidt et af slagsen, kan vi forstå. For den type opgaver har vi vist hidtil ikke kædet sammen med ordet sportschef. Ja, jeg synes, jeg elsker at være her i klubben, og det er det, jeg godt kan lide. Okay. Så sportschef, sponsor eller fan, det handler om, det er for det her op at stå. Jan Olsen har mere end en gang givet udtryk for, at han efter over 30 år som fodboldtræner er ved at være lidt træt af det. Så han har faktisk ikke mere med den slags klubarbejde at gøre, ej heller i Skiby IK. Nej, det har jeg ikke. Altså, vi snakker sammen om, nogle enkelte små ting, og ellers blander mig helt udenom det. Jeg har slet ikke den interesse så meget mere. Jeg kan godt lide at være med til at bygge videre på det, der har været foregået heroppe, ikke? Og det er det, vi satser på mest. Her lørdag den 13. maj var der også gang i grillen på Skiby Stadion. Den er splinter ny. Ja, den var faktisk hentet hos Bjergmark samme dag, og her ved at blive varmet op. Ikke med kul, som vi kan se, for det bruger man vist ikke så meget mere. Der er jo rimelig gang i det på kunstgræsbanen i Skiby. Her spillede denne lørdag eftermiddag Skibys nyoprykkede dame seniorfodboldhold en turneringskamp i Serie 1 mod Melby, ganske vist under navnet FC Hornsherred. Og hvordan det kan være, må vi lige se at få undersøgt. Kampen endte i øvrigt 2-2. Det var Brian W. Alquist, som var sat til at pådømme kampen. Og han havde bedømmer, eller dommerudvikler, som det jo retteligt hedder, på i dagens anledning. Kurt Madsen varetog jobbet, og begge er jo gamle bekendte her på Skiby Stadion. Himmeløv Vedeløv ligger i tabellen på et kritisk sted, og kunne i hvert fald ikke tåle at tabe kampen. Mens Skiby IK også meget gerne skulle have pointene, for de er på ingen måde sikret i Serie 2, selvom de vandt stort sidst de spillede. Det var det herligste forårsvejr denne lørdag, og måske bortset fra en let vind på langs af banen, hvor man nok betragter den side af sagen som helt perfekt. Det ser ud til, at Skiby IK vandt lodtrækningen, og anfører Mark Bertelsen valgte at spille med vinden i ryggen her i første halvleg. Så det var Himmeløv Vedeløv, som startede kampen. Starten af første halvleg blev ikke det mest sindsoprivende, man kan komme ud for. Som du kan se her, er reportagen fra den del af kampen.